Hej. Ja, det var godt. Hej, Uni. Ja, det var godt. Utis. Kom, Utis. Ja, det var godt. Kom så, Utis. Kom, Luna. Kom, Utis. Ja, kom så. Det var godt, ja. Dygtig. Ja, du er så dygtig. Det var godt, Luna. Dygtig. Ja, du er dygtig, ven. Det var godt. Ja, sådan kan man det. Nu kommer far. Det var godt. Unfair, fordi jeg har vist sådan der. Du er også sød. Nej. Nå, bare vent til du kommer op i byen. Du kommer aldrig hjem. Og jeg kommer faktisk for at få hende socialiseret, så det går nok godt. Og det er eneste grund til, at jeg er her. Ja, vi gør det også. Hvad siger du? Luna. Sigro. Så gerne snakke med hende. Så sæt dig ned. Prøv at sætte dig ned. Så kommer hun nemlig. Så nu sætter han ved siden af, så kommer hun nemlig. Prøv at sætte dig ned. Den bliver nemlig bange, når du står op. Så ved den ikke lige helt, hvad den skal synes. Sigro, ja, der var en hund. Det er hende, der vil gerne lige snakke med hende. Ja. Er det også søde? Ja. De er så fine. Det er sød lille baby. Ja, du vil gerne snakke. Har du ham? Tak. Den lille dreng, den her. Se, det er så sød. Det er så dejligt. Den er sød. Hun synes, hun er sød, hva'? Jeg vil gerne snakke med dig, Muffe. Kom. Fint. Er de samme? Ja, det er faren. Nå, det er faren, okay. Har de godt nok søde da. Ja, de er så også i det. Ja. Ha? Det var søde, hva'? Ja, de er det så. Ja, den er mere nysgerrig. Ja. Sød. Der kan du også have det. Hvad er hun er forsvundet? Der kan du også have et bækkerfod. Så jeg vil godt lidt på. Kan du også have et bækkerfod? Er det okay at sige hej? Ja, det er okay at sige hej. Hej, Smukke. Er det en bomuldshund? Den er i Bommelshund-familien. Det er en Bichon Frisé. Det er en bichon. Det er en frisé. Jeg troede faktisk, deres pels var længere. Men det er så også en frisé. Ja, det er faren. Det er faren. Ej, hvor gammel er sådan en? 11 uger på mandag. Det er en lille pige så. Ja. Og lyserød. Snor på, skal man finde sig i meget, hva'? Det er nu sådan en hel masse. Jeg kan godt lige have dig med hjem i lommen, tror jeg. Åh, hvor er han sød. Det var godt. Ja, det var godt, Luna. Ja, det var godt. Ja, der fik vi jo lige helt fundet, ikke? Det var bedre. Det var godt, Luna. Ja, du er så dygtig, Luna. Du er så dygtig, ven. Ja, det var godt. Det var godt. Ole. Ja. Så.
Du skal være fin til din mor, for at komme og hente dig. Du er dygtig, Luna. Ja, hvor er du dygtig, ven. Det var godt. Kom ind. Kom ind. Sig til os, Sigurd. Kom. Kom så ind. Ja, det var godt. I er så dygtige. Ja, kom så. Kom. Det var godt, Luna. Ja, det giver godbidder, når man kommer ind, ikke også? Jo, det gør det nemlig. Du er så dygtig. Ja, hvor er godbidden så henne? Det var godt. Ja, du er dygtig. Man skal da ikke komme og sige, at hun tigger ved bordet. Hvad er den form for postkasse? Låner postkassen. Der er faktisk lige noget helt, den kommer. Kom. Nu har man godt blandt op. Jeg fik også engang, hvor jeg stod i tørrede bønner, så smed jeg bare en hæk. Et par dage efter. Leg med mor. Ja, der er leg med mor. Og far vil være med. Kom så. Luna. Dygtig. Så har vi også prøvet at gå på trapper. Ja, du er dygtig. Ja. Ja, det var godt, Luna. Kom. Det var godt. Kom så, Luna.